Og tusind tak for invitationen. Jeg er faktisk rigtig glad for som kulturvalgsformand at få lov at være her, fordi kultur er jo mange ting. Og for mig der er kultur der, hvor mennesker mødes og har det godt sammen. Det er sådan set det handler om for mig. Der er tit nogen i København, der gerne vil definere, hvad kultur er. Men for mig der handler det rent faktisk om relationen mellem mennesker, og det er jo noget af det, I kan her. Tusind tak for invitationen til at komme. Ja, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er jo blevet forår. Det kan vi godt mærke alle sammen i dag. Eller det siger kalenderen i hvert fald, at det er. Og selvom vinteren den ikke helt vil slippe taget, det mærker vi jo stadigvæk. For eksempel når vi står her, der er godt blæst i håret, så går det dog den rigtige vej. Det kan vi se, når vi kigger os omkring. Bussene de bliver grønnere, og de springer ud. Der bygges ræder her i Indrefjorden. Og der er i virkeligheden forår i luften. Der er så nogle dage, vi føler, der er mere forår i luften, end der er andre dage. Nu når vi også har temperatur omkring frysepunktet, selvom vi kigger på kalenderen. Men det kan temperatur omkring frysepunktet, regn og husk og blæst, ikke ændre på, at vi er på vej mod de varmere tider. Og jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg har det i hvert fald sådan, at jeg bliver glad hver gang foråret det kommer. Jeg har faktisk skrevet på min sæde, at jeg bliver helt glad i lovet. Og det er jo sådan, i hvert fald en meget tydelig måde for mig at sige det på. Når dagene lige bliver længere og luften den bliver varmere, så giver det energi. Jeg kan høre fuglene, de begynder at synge, når jeg går ud af døren om morgenen. Og det er noget af det, som er med til at give glæde og smil på læben i min hverdag. I har en unik ramme her på land, og så har I jo lige herude en helt unik ramme på vandet. Nakskovs øgerigste, eller Danmarks øgerigste fjord, som vi er meget, meget stolte af. Og et fantastisk sejlvand. Der er noget for enhver smag på vand og på land, og I kan levere det hele. I kan levere hele pakken, som handler om det hyggelige fællesskab og det hyggelige sammenhold. I har noget at byde på for alle. Så jeg håber og vil egentlig bare ønske jer en rigtig, rigtig god sæson. Og som jeg sagde, da jeg var så heldig at være inviteret over i Roklubben og holde standardrejsningstalen, så vil jeg også ønske jer en god sæson og håbe, at bølgerne må være små, mindre end de er i dag. Og I må have vinden i ryggen, både ude og hjem. Tak for invitationen, og rigtig god sæson til alle sammen. Der er ingenting, der maler, som et flag, der går til top. Mens det drager vores hjerter, og vores sind mod himlen op. Og det vejer under saling, som en flammende befaling, åben også som en visken om det største, som vi ved. Ikke din og ikke min, men hele folkets evighed. Vi skal synge meget højere nu. Det har vejet for de slægter, hvor vil vi og vort liv til. Over fredens vilde toner og kampens vilde spil. Det var forårs, når vi sejler. Det var løgnet i højret. Langt fra hjemme, hjemme. Det var råben, når de stræd. Og det sidste tog i køen, når det skoldes, vi gik ned. Derfor blotter vi vort hoved, hver gang flaget går til tops. Men det drager vores hjerter, og vores sind mod himlen op. Jeg ved også, at jeg kan sætte op på den her bank. Tusind tak. Du er mere varm lige nu.
Det må de opfinde sig.